God morgen og velkommen til dagens inspiration. I dag vil jeg gerne læse noget fra Johannes kapitel 11, vers 5. Det er en beretning om Maria og Martha og Lazarus, tre søskende, som var nære venner af Jesus. Og hvis du har tid til at læse Johannes 11, så er det en meget, meget interessant beretning. Fordi Lazarus bliver syg, og Maria og Martha, de ringer efter Jesus, eller undskyld, de sender bud efter Jesus og siger, Jesus, ham som du elsker, han er syg. Kom og hjælp os, helbred ham. Men de hører ikke noget fra Jesus. Han kommer ikke, selvom han får budskabet at høre. Og det ender med, at Lazarus dør af sin sygdom, og de bliver kede, og de græder, og de begraver ham. Så dukker Jesus op og gør noget, som de slet ikke havde forventet. Han giver dem et mirakel, og Lazarus bliver vagt for de døde. Og de bliver glade, og der er fest i det lille hjem. Hele den beretning, så virker det som om, der er sådan en indskudt sætning, som hedder sådan her. Og Jesus holdt af Martha og hendes søster Maria og Lazarus. Og Jesus holdt meget af Martha, Maria og Lazarus. Man kunne få den idé og tænke, hold op. Hvis Jesus virkelig elsker dig, ikke? Hvorfor skal Lazarus dø? Hvorfor skal han overvære syg? Og hvis du har magt til at helbrede ham, du kan da ikke sige, at du elsker ham, hvis du ikke helbreder ham. Men det er ligesom om Johannes ligger virkelig vægt på, at det skal med i beretningen, og Jesus holdt meget af Martha og Maria og Lazarus. Det fortæller mig to ting. For det første, selvom Jesus elsker dig, og han holder meget af dig, så sker der nogle ting for dig i denne verden, som er så uperfekt, som man aldrig har ønsket, at de skal ske for dig. Vi er udsat for ondskab, vi er udsat for sygdom, vi er udsat for mange negative ting i vores dagligdag. Og det har intet med Jesu kærlighed til os at gøre. Han elsker os i den verden, og han leder faktisk med os, og han ved, hvordan vi har det. Det er hverken til eller fra. Han elsker os. En anden ting, jeg lægger mærke til her, det er, at Maria, hun har jo fået sådan et super godt image. Hun er den gode, fordi hun tilbyder Jesus, sidder ved hans fødder, og alle roser hende. Og selv Jesus roser hende. Og Martha, ikke, det er hende, der altid fræser rundt og står ved gryderne, og der er gang i den, og hun skal bare arbejde. Og hun har fået sådan en dårlig image. Maria er den gode, Martha er den dårlige, og Lazarus, det ved vi ikke så meget om. Men jeg lægger mærke til, at Johannes siger, at Jesus holdt meget af Maria, og han tolererede Martha. Nej, det er ikke det, han siger. Jeg holder meget af Maria, og jeg holder meget af Martha, og jeg holder meget af Lazarus. Det fortæller mig om, at vi kan være disciple af Jesu og efterfølge ham, som vi er. Og Jesus holder af os, som vi er, med vores slægtning, med vores personlighed, med dem vi er. Vi skal ikke alle sammen ensformet, når vi nu følger ham. At følge Jesus betyder, at vi accepterer vores slægtning, som Gud har skabt os, og lever i det, og er glade, og ved, at vi er afholdt af Jesus. Så vær bevidst om det i dag, at Jesus holder meget af dig. Kan være en rigtig